er mig hamrende farligt arbejde. Jeg får brug for frivillige, og jeg vil nu meddele det til dem, der er frivillige. Det er dig og dig. Der og der. Jeg? Ja. Der. Her. Ja, der er bilen. Skal vi jo, det var det. Men det tager et bil. Nu trykker det her. Ja, vi går over. Jeg tror, det er på det hele. Det stod der, ja. Hvor er det her? Der. Ja, der har jeg taget. Du skal også med. Der. Der. Om et øjeblik, så hører I ordren fat rebet. Det betyder, at man tager fat i det prima håndslåede hamperib, der ligger foran jeres fødder. Dernæst følger ordren træk, der betyder, at man trækker i den retning, stille og roligt, uden at svætte over sig selv eller hinanden. Man trækker senere ned, hvor stenlægningen hører op. Når I når der, så begynder piger at råbe op. Det betyder, at I skal slippe rebet. Og så løber I alt, hvad jeres ynkelige små fødder kan bære bagom hele vejen op til taljen. Hvor I tager fat og trækker en gang til. Således bliver I ved, indtil I hører ordren langsomt. Det betyder ikke stå stille og lav ikke en hat. Det betyder træk, men langsomt. Dernæst følger stop, der betyder stop. Og til sidst lidt baglæns, der betyder, at man trækker den vej. Er det forstået? Jo! Ja. Godt så. Træk! Og så slipper den første og kommer herop! Og når vi siger løb, så mener vi løb, og det er herop! Hvorfor stopper I? Træk dog! Sådan! Bedre, bedre! Det er helt op til taljen, hvad er det for noget jaskeri? Ja! Har jeg sagt langsomt? Kom nu, kom nu, kom nu! Hiv i den snor! Ja, den sikker! Kom, kom, kom! Du slipper og springer ned bagved. Og kom nu, nu skal I ikke engang løfte noget! Sådan, du slipper og løber ned. Ho, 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 unge dame! Godt! Læg grebet! Ikke slip, bare læg! Ned med det! Hold fast! Hold fast! Ja! Godt! Slip grebet! Tre skridt baglæns! Endelig kan maskinerne også lejlighedsvis bruges til spioner. Ikke vores egne, naturligvis, men fjendens, når vi pågriber dem. Vi er civiliserede mennesker. Når vi pågriber en spion, så slår vi ham ikke ihjel. I stedet hjælper vi ham hjem til hans egne linjer på en nem, hurtig og galant måde. Det siges, at man altid ved, hvornår sådan en spion er nået hjem. Til det er, når han holder op med at hyle. Jo, der kastes!